Din grønne skobutik, det er Marianne. Goddag, Marianne. Mit navn er Cecil. Jeg vil høre, om du kunne hjælpe mig. Jeg er på jagt efter nogle sandaler. Ja, Er det noget, I har nede i biksen? det er det, ja. Hvad har I? Jamen, hvad søger du? Ja, jeg er på jagt efter nogle lædersandaler. Ja. Og, Noget bestemt mærke, eller? nej. Nej. Men jeg har en bestemt farve. De måtte gerne være røde. Ja, det har jeg ikke. Jeg skal jo på stranden, ikke? Ja. Og det må jo godt se lidt godt ud, ikke? Det skal være sådan, så folk de siger, hold da op, du. Der er sgu en, der har taget chancen, ikke? Det er ligesom den der sang med, hvad hedder han, Søren Poppe, ikke? Tør du tage chancen, skal du have et dyt i bamsen, ikke? Ja. Lidt eller den, bare noget helt andet. Her er det sandaler, vi snakker om. Ja, det er ikke fordi, jeg sidder og lægger op til dig jo, selvom du lyder jo fandens fræk. Har du nogle farver, ligesom, der er lidt, lidt pift i? Nej, altså sort og mørkebrun og camel og beige, det er faktisk det, jeg har i her, altså. Ja, hvad hvis vi ryger over i damemodellerne? Så er der jo mange. Ja, det var det, jeg tænkte. Mange. Så skal du næsten komme herind og se. Det er jo lidt svært at fortælle over telefonen. Ja. Men har I simpelthen hylder op og hylder ned, eller? Jamen, det har vi jo. Okay. Det er jo en skobutik. Ja, men altså, det er jo forskelligt, hvor stort udvalget er. Ja. Men har I nogle røde sandaler? Det har vi. Yes, sir. Så kører bussen, du. Nu stiger jeg på og siger, at jeg skal have et par. Hvordan ser de ud? Er der perler på? Er der nogle flæser? Hvad kører vi der? Nej, den er helt rød. Den er helt rød? Ja. Og i læder? Ja, ruskin. Yes, sir. Hvad koster sådan et par? Den koster 350. Det var sgu billigt, du. Ja. Og hvad størrelse kører I i den? Jamen, det er fra 36 til 41. Til 41. Jamen, jeg kan godt klemme mig ned i en 40, så den er sgu så godt som solgt. Men jeg vil kigge ned forbi dem. Det lyder virkelig som om, I har varen. Ja. Tusind tak for hjælpen. Velbekomme. Du er ikke i tvivl, når jeg er der, du. Okay. Det er godt, du. Hej. Elhøjs morgenkomplot. The Voice.